Hej alle sammen, velkommen til en video. Jeg har lige taget et game, hvor jeg døde ret hurtigt. Jeg har fået nyt skin, og jeg er kommet i højde. Nu er jeg level 77. Jeg vil godt lide lidt min bil, og jeg har fået lavet nye biler. Min nye bil ser meget, meget fed ud. Jeg skal til sådan den der flipping fed ud. Men Jonas, han har brugt 300-400 V-Bucks i shoppen på en eller anden boost til hans bil. Synes I, det er noget værd? For noget boost. For noget boost. Det er jo lort. Den er altså også lige for. Nu fordi jeg stod FK i det XP-map, der jeg har fundet. Jeg har lavet plan. Og så please skal jeg så ramme fuldt, så kommer der sang. Og jeg spiller sammen med mine venner. Min mor skal lave mig. Jeg skal game. Og jeg spiller sammen med mine venner. Min mor ikke gå på telefonen, mine andre. Jeg har fået det her skin. Jeg har bare fået et nyt skin. Så kan jeg få lov til at se min nye skin. Så har jeg fået ny hack. Og ny train, når jeg kommer over. Men Jonas er allerede næsten sidste sin. Jeg tror, vi lander her. Men hvad sker der? Hvad sker der? Ja. Hvor er han? Jeg tror, jeg skal tage min mulighed. Can I get 50? Hvor er mine venner om det spil tidligere? Nej, det er godt. Hvad var det? Glem. Der er mere af de der små. Men hvor er det simpelthen bil? Hvordan døde jeg? Ja, nu går jeg så ligesom mega meget. Hvad så er den så brave efter. Nu undgår jeg det.
Cindy player nok noget, guys, hvis I kender Fælde. Det gør jeg faktisk. Shit. Men, let's play World Cup. Jeg vil gerne dø til, som jeg faktisk vil dø til. Jeg tror, jeg vil lande i Grimgate. I Grimgate, der lander vi. Jeg vil lande over hos Health. Jeg tror, jeg vil lande i Grimgate. Så var vi jo hurtigt kommet op i level. Jeg havde planer om at blive 80. Men jeg starter også med 5.000 XP. Men så fik jeg ingen XP sidst. Og jeg lager. Jeg vil se. Det der er vi nu. Ja, personen er allerede inde. Hvad? Så kommer der sådan en stor fed græn pilehækker. Men jeg vil ikke sådan kigge på pilen. Kan jeg gøre til next player? Next player. Spectate. Next player. Jeg kan ikke se planen. Spectate. Ja, hvad så? Okay. Jeg har uendelig tid, for jeg har fødselsdag. Nu var jeg har gave for en. Så jeg skal ikke i seng. For jeg må ikke gå op med mine ting. Bam. Min mor hun sagde, at jeg var grim. Min pappa sagde, at jeg var blot. Men min mor sagde, at jeg havde det på. Min pappa sagde, at du var lærer. Jeg lavede dig at lære om mutter til lever. Ikke min farfar det. Ja, lille nigger. Jeg vil ønske Leo kunne spille. Ja, ingen venner kunne spille. Det var ikke noget af det. Det var en jeg kender. Det var en jeg kender. Jeg spillede. Jeg kender mig. Og vi lander. Sætter vi Mac-haterne. Vi har Mac-hater stedet vi lander ved. Så senere i gamen, så jeg dør, kan jeg så, eller lige når jeg er ved at dø. Jeg kan se, hvor langt det er væk. Hvor langt jeg er gået fra, at det var spawnet. Kan man så se, og jeg er gået mere. Det var spawnet. Den person der. Jeg har set den person der. Touch me. Ja, lækker.
Det er meget irriterende det der, når jeg lægger. Om du er ikke engang færdig, når jeg lægger. Jeg kan ikke engang gøre noget. Jeg står helt stille, fordi jeg sidder fast og stok. Det var ikke engang færdigt der. Jeg er så meningen med, at det ikke er fair. Spectator. Next spiller. It's the rip. Standing. I'm gonna play. Oh, yeah. Okay. Ej, den der person er ikke engang særlig højt level. Ej, den person der skal til at level op. Altså, det er svært at grind. Det er ikke grind-spil. Det er en real player. And of the village, swinging a fire to layer. Hey, end of the village. Ja, det er lidt meget, når det er, at jeg får en snappe. Så er det, når der får det sådan. Den er for... Det var det. Og så skal det ikke der sendes. Nu bliver det flyttet der. Melody, reggae, fly. Please stop to me. Please stop to me. Let me do it. Say I want a celery. Get up to earn for me. Sucking jaw. Plankton. Plankton, du er fed. Med din mor sved. Sidder lige på sol. Hvis der var en forstyrrelse, så jeg er derhjemme. Og det er om aftenen, jeg sidder og gamer. Og fra kl. 17 af laver jeg ventende videoer, som den her. Og indtil der sidder jeg FK-map. Og så hvis det er, at det måske laver ventende videoer inden lidt, så er det altså fordi, at jeg keder mig. Ja, det var der, hvor jeg var ude. Så kommer jeg bare ud, ikke derovre. Den er der. Men I'm mold. Can I get swifty? Oh. Sing with me. Can I get swifty? Swifty. Oh. Jeg kan ikke engang gå ind. Luk mig ind. Vi sætter nu. 3, 2, 1, 2, 3. Jeg tror, jeg er mening. Ja, det er meget bedre, når det klikker. Og jeg elsker, når det klikker. Jeg elsker meget bedre, når det klikker. Ej, luk. There's a Buster's toilet down. Jeg har hyret 3 random folk, som er så gå rundt og buster. De skal så buste mig. Hvordan går det, Buster? Det gør så godt. Jeg har allerede set dig. Wait, har du? Ja, jeg kender dit skin. Nej, kender du det? Ja, vi er friends inde på Fortnite. Nej! Og jeg har en af Buster med friends med mig. Så Buster kan se, hvad for en skin jeg har på. Så Buster ved, hvad for en skin jeg har på. Det kan han jo så gå over og sige til alle de andre Buster, som jeg er sammen med. Jeg tror bare, jeg flygter. Ses! Men jeg ved så godt, det er. Nej, så smed et medkit. Det vil jeg gerne beholde.
Vi spiller. Og så svømmer vi. Altså næsten. Fuck. Sandsøs rammer mig. Der er mistænkt her. Nej, der rammer mig. Flip af den. Dø! Men han snyder jo. Men det er han snyder. Han snyder du. Hvordan dræbte han mig? Hvordan jeg ramte ham, han døde? Så ikke det. Nå, men så det ikke. Men han døde rent faktisk. Nu var 3 minus. Næste spiller. Cancel. Cancel. Hallo. Jeg kan ikke se spilleren. Nu er jeg se spilleren. Bare fordi jeg gerne vil se, hvad den spiller det er. Men jeg er lige se spilleren. Spilleren, det er en bil. Spiller går lige ud af bilen. Spiller går lige ud af bilen. Okay. Please. Bare bliv ved. Ja. Nu. Kan jeg se dig? Ja. Bare bliv ved. Det er godt spiller. Det er godt. Der er nogen, der skal se nogle billeder. Så fik vi en dukke. Det er fint. Nej, jeg kan ikke spille til fodbold. Og det er en bug, det kan man se. Ja. Nej. Den bliver flyttet. Anders. Ja. Og så skal vi lande et godt sted. Duo, can I get beer? Can I get girl? Jeg vil ønske, at jeg var en del af girly-gruppen. Subscribe, hvis I er en del af girly-gruppen. Jeg er ikke en del af dem. Jeg må subscribe. Jeg må gerne subscribe. Kan I? Jeg er faktisk en af dem, der har subbet. Derfor har jeg nu, når jeg optager videoen, 4 subs. Når jeg får 5, så vil jeg en sang. Og så jeg vil sige det at når jeg når mange flere subs, så nede i folkeskolen, ret til hvor jeg bor, så deler jeg autografer ud til folk. Man kan så komme og få en autograf. Det er ikke verdens bedste autograf, fordi jeg er med at lave det på computeren, for jeg er lort til at tegne. Ja, vi skal lige have en ekstra en. Det skal det blive nødt til at have en ekstra en. Det kan vi ret hurtigt miste den. Nu har vi 300. Hvor meget lige har vi? Skal vi finde fuld healing? Og vi skal nok lige kan sige, at vi ser en bygge med. Hej tingis, hvad du sige. Jeg kan fordi den her sidste ting, vi har haft med.
Tak. Så vil jeg gerne have alle de der ting der. Med den her bil. Vi prøver simpelthen ikke mærke min bil, når det er de lukker. Se den lige, hvor fed den ikke er. Granite loader. Leder bildæk. Det er så ikke verdens bedste bildæk. Lort bildæk. Og den drejer meget til at runde. Vi sætter point her. Pointet er... Hvor pointet? Markere. Jeg kan ikke engang ramme. Jeg rammer. Jeg ramte den lidt. Ja. Okay. 20. Og så siger jeg bare. Kom ned med dig. Juleting. Giv mig alle dine gaver. Gerne karameller. Hvordan den er der. Og så håber vi kan få godt lyd af den. Wow. Kom on. Lydlag i posen. Eller ballon. Sådan noget her. Flip. Vi kan også. There we go. Nej, der har vi en bil. Okay. Bare kør så fint. Bare kør. Men jeg bare tænke på det. Han er lige bag dig. Og vi kan dræbe dig. Sådan. Nu er vi som 400 så fremme. Lande. Hey bro. Du dør nu. Er I ikke enig med? Hun fløj op. Og lige nu hun landede. Så dør hun. Nej. Nej. Vi tager mit loot. Men så mit loot. Og jeg bruger så meget til den sæfte. Jeg bare ikke bruge den der, og så kører jeg igen. Og så siger jeg bare væk. Det der, det er risikabelt på mit liv. Væk. Vi er sammen, væk. Væk. Så var lige med væk igen. Væk. Ingen problemer med det. Jeg vil tage den. Det der skal væk igen. Det er der ikke der. Om kan jeg ikke bare få lov til at finde et sted, hvor jeg kan måske sige lidt. Er der ikke bare et eller andet sted, jeg kan få lov til at sige lidt? Bare spil. Ligeglad med hvor.
Please. Det der mere. 6. Sådan en bil bare. Nu kan de ikke se den der, fordi jeg vil ikke køre. Så 8. 100%. Og så går vi. Må jeg kunne? Så nogle gange. Og bare lige efter mig. Men jeg synes sikkert efter mig. Bro, man kan se det efter mig. Bro, man kan se det. Bro, man kan se det. Man kan sige det. Bro, jeg kan ikke slutte på mig. Hvor det er fra. Okay. König. Jonas. Okay, han løber. Jeg skal grænne. Han kom ned. Det kan han. Her er det. Jeg kan lige på tiden op og tage brosen. Og vi har 5 medkits med. Så det er hvis der liv, så er vi klar til at blive. Hvis vi vil sige det. Og det er også derfor, at vi kan være herude i stormen. Uden at tænke på det. Hvor er personen? Personen er væk, og så kommer han bare op i rummet. Og nu er det bare alt det, vi gør noget. Skal der ikke være noget? Så continue. Begge ting. Jeg må jo se det andet. Next player. Hello, skal jeg?
Jeg tror næsten, det er sidste del af videoen, så bye. Hvis jeg kommer med, også